Storkeding. Storken sammen. Cykelrytter på Tour de France. Ja, og så Michael Rasmussen. Michael Rasmussen. Guldførtræ. Kyllingen fra Jylland. Kylling. Ej, jeg skal nok have op. Jamen, prøv at kigge lige ind i væggen. Bare luk øjnene og hold over fasten. Og sig, du ikke er elsket med kokkej. Jeg elsker kokkej. Godt. I love you, godt. Top kokkej. Skal passe på, at karusellen begynder, når man lægger sådan noget sammen. Det var altså ikke pænt gjort, at du brækker dig over hen til første sofa. Det gjorde jeg heller ikke. Bare op ad væggen. Bare lægger spytter i det bagefter. Bare blevet ved. Ja, det gjorde jeg. Nu må du stoppe med det der. Samle mig lidt og hold nu op. Her, tag din hagesmæk på. Så kan du løbe lige ned i spanden. Du har en. For helvede. Jane er for mig. Nej, så mig. Men så er det mig. Jeg tror det ikke. Han så bare ryg fra mig. Ja, vi ryger bare. Ja. Nej, det er din. Ja, det kan du lige hjemme. Nej, ikke når du skal kaste op om lidt. Fordi det hele snurrer rundt. Gør det først, når jeg er inde og suge. Nej, det gør det først, når du lukker øjnene og tror, du skal sove. Jeg sover. Nej, det gør jeg ikke. Det gjorde det op under hjemmehætten. Bare på et sort paptag, der ligger han bare og sover der, der er mave. Øj, det må være varmt. Og solen står bare lige på 30 grader der i skyggen. Jeg brækker mig med. Ja, det ved jeg. Derfor vil jeg sidde og have 58 minutter video tilbage. Så gå get busy. Hvor du er? Det er bare en myg over. Hvad snakker du om? Der er ikke noget. Det er en flue, der bliver ved at irritere dig. Der er bare en myg over det hele. Det er jo en flue, der er irriterende. Ej, du har bongvand på hagen, tør dig munden. Jeg kan godt huske det, der bringer. Hvad sagde den? Du har bongvand på hagen, tør dig munden. Silas derhen. Sammen. Du sidder og spytter i spanden, når du hælder det ud på dig selv. Det var ikke golden shower. Thomas. Sammen vil gerne have en golden shower, inden du sidder. Ja, jeg vil gerne pisses ren. Vi kan lige hente kankohammeren og sætte en gummidyk på og ordne. Kom nu sammen. Med Kjelds røvbrummer. Sammen. Prøv at flytte. Ja, prøv at lægge ud på kinden med. Sammen, nu kommer man op på kinden. Er du klar? Ja. Du skal ikke pisse spanden. Du skal vente med at gagge. Du skal vente med at brække dig, til du har gagget. Jeg holder det lige nede i spanden, så er du bare tømfyldt over nu. Gag Nu er du for stærk. Au. Det var fandme ligesom at være hjemme. Sammen, jeg skulle til at gagge. Kan du gagge den? Sami, du kan ikke smide den der klatspanden over, ikke? Fuh, hammer. Hvad så på farrører? Ej, det var også bare varmt, ja. Siger du ikke? Bare sådan en tom samler. Totalt. Man kan bare ikke helt tom herude. Det er tom. Klart, ja. Det skal man sige. Hallo, Claus Werner. Udsatte. Aha, ja. Fuck da. Du skal ryge. Hvis du sådan skal barbere dine ben med en Ja, let, tak. med en let flamme. En lady shave. En let flamme. En lady shave. Sådan. Ja, tak. Så skalle på knæet.
Så kunne jeg sige, at det ikke er lægslår. Har du ligget så? På knæene. Og gemmer du dig for, Basse? Med Ulrik. Jeg er lige inde i linsen. Kig ind i kameraet.